Når der står julenews, og du skal lige være med på at stille, ikke godt? Vær velkommen herren står, og velkommen er hid. Julen ønsker sing til dag, da Guds navn kommer. Dannes lysner til vores høvelighed er her. Velkommen nytår, velkommen her. Jeg er mega vild. Det anede jeg ikke kunne. Altså, det er sådan ligesom, når man opdager, at man ligesom kan løbe 5 kilometer. Altså, det er sådan helt... Man føler sig uovervindelig. Altså, jeg føler, at jeg kunne sådan kravle op igennem loftet eller et eller andet. Altså, jeg kan klare alt det nu. Altså, det kan jo kun se lys ud, selvom der er mørkt. Nej, pis! 16. Lad os gå med dig! Fuck! Så, fuld harfe, er du klar? Ja, så dygtig. Fuck dig, mand. Ej, det må du altså undskylde. Skiller med dinge, du. Skiller med dinge, du. Jeg er på samme bane med spillerne. Jo. Som hun spiller tennis med sig selv. Yes. Men det spiller Men jeg slap nemlig tid. Øj! Græd ud! Jeg kan godt freestyle. Yeah! Marisa! Hun er en steg! Oh yeah! Oh yeah! Jeg føler ikke, det er beat. Jeg kan ikke relatere til det. Det skulle jeg gerne sige. Og der ser jeg pludselig en ko. Jeg har lyst til at dræbe den og spise den. Men så kom jeg i tanke om at køre hellig og Indian. Okay. Så giver jeg den videre til dig, ligesom guitar solo. Okay. Overload!
gang. Jeg føler faktisk lidt, at det var awesome. Godnat, Sofie! Interesting. Gør det rigtigt. Jo, sådan. Ha ha ha.